Kattesøstrenes eventyr. Minas fodmassage. Hej Krystal. Nogle gange er jeg træt af at gå til stepdans. Det er bare mine fødder, der sveder, og jeg kan ikke klare det mere. Nå, bare rolig. Tag dine stepsko af uden problemer. Det her vil føre dig til massage. Synes du, det er en god idé, Krystal? Ja, min søster. Okay. Der er det. Jeg håber, du kan massere for mig. Ja, jeg håber, jeg masserer dine fødder, Mina. Dejlig massage, Krystal. Tak. Slutningen.